Kan du fortælle lidt om dig selv? Jeg som Messiah. Jeg hedder Messiah. Jeg kommer fra Bosnien, Banjaluka. Jeg bor i Kvalgum. Jeg har en datter, bor sammen. Da der var krig, var det den måde, man skulle klare sig på. Det var ved at finde ting ude i naturen. Man kunne ikke tage til lægen, for det var for farligt, så man skulle finde andre måder at gøre det på. Man liksom tak obral te trave i mal sam te životnici mal žili sma, al trave bilo lijek, to je bilo stvarno, stvarno. Og det var på den måde, hun fandt frem til urterne, og det var det, hun brugte som medicin. Ja. I stedet for medicin, så brugte hun urterne. Og hvad for nogle urter kan man finde heroppe i krydderurtebedet? Tu da se sad može naći onaj, sad rekao sam metvica i taj, sad što smo nabrali. To, som man slikker, den er prøver. Den første krydderurt, vi plukkede, matrit. Kunica, måske. Kunica. To navn har. Den har to navne. Ja, ja. I tre, de hajdučka også, de sammen. I hajdučka, ja, det er den samme urt, der hedder tre forskellige ting. Ja, ja. Ja. Kamillica, de næste måned, de kommer kamillica. I næste måned kommer kamille, planten op. Og hvad var det historien med, at du brugte det som noget medicin til din mand? Hun fortæller, at der lavede hun ud af mælkebøtter, lavede hun medicin til hendes mand, som var leversyg. Og når han kommer fra sygehus, var 21 dage på sygehus og kommer hjem. Og jeg fik også medicin, det er okay. Og jeg er nervøs, bagefter. Jeg kender det ikke godt. Det er et meget farligt sygdom, så hun er meget bange. Jeg gik i de her i Banjaluka en stor piazza, så det kanskje. I Banjaluka, hvor hun kommer fra, er der en stor sådan marked, hvor man kan tage ud og købe forskellige ting. Og så de har en hele plads står til det urte. Og der er en hel plads, hvor der er en hel masse Stort, forskellige urter. Også i Nøjhavn. De var en kvinde, ligesom helse så. Naturmedicin. Ja, og hun har hårdt lille i punge. Ja, hun havde håret sat op i sådan en knold. Den er mokken ikke så dårlig. Det er fordi, det kan hun rigtig godt huske. Ja, det er en prisen. Dobre dan. Jeg siger, hvad min mand har problem. Jonas sagde den. Det er mælk. Det er mælken fra mælkebøtterne, som hun tager. Jeg siger, at jeg må tage den mælk fra den blomst. Jo længere nede i rødderne man kan komme og trække den op, jo flere rødder man får med, jo bedre er det, for det er der mælken sidder, og man kan trække den ud. Tak, jeg odnesom kupovala taj njen proizvod i ja sam po sebi kod kuće to poslije tražila i dala poslije mojim čovjeka hajke problem. Først købte hun jo ved hende, damen som solgte det, og bagefter begyndte hun selv at lave det. Hendes mand blev frisk efterfølgende. Ja, bagefter så på hele tiden startede arbejde efter 3 år. Han startede på arbejde igen efter 3 år, hvor han ikke havde kunnet arbejde. Ja. Den med jordbærplanten, der bruger man rødderne til at lave hjertemedicin. Den jordbærplante, den koger man rødderne på og drikker det bare sådan. Men den lilla blomst, eller den, der var også en hvid, den koger man rødderne sammen med mælk og bruger til lungerne. Jeg har måske 5-2 år, siden jeg købte en tablette. Jeg kigger russisk proizvod. Og joba. Til hjert. Tablette na bazi joba za srce. Hun har købt noget naturmedicin, hvor hun så kiggede, og det var på altså, det naturlægemiddel. Naturlægemiddel. Hvor det var jordbær. Rødder. Til, jordbærrødder til hjertet. Ja. Ja. Forstår jeg. Ja, nu har jeg en pakke. Hun har en pakke. Skriver på russisk. Det står på russisk. Hvornår er den bedste årstid at gå ud og samle urter i naturen? Kan det najbolje mjesec, koji su najbolji mjeseci da se ide? Pa sad svaka trava ima posebno. Alle urter har jo hver deres årstid. Treba se pastam da nije onaj, kako stiže se, sada stiže konica, a koje god dolaze poslije se beru.
Okay, nu starter det, den første, det var den kunita, det var den første, vi fandt. Og nu har, når tiden den går, så kommer der flere og flere til. Ja, de passer på, det var ikke regner, og i rosa, kan så kanskje rosa, og du udtrykker det om morgenen. Rosten, der ligger om morgenen, den skal man lige passe på, når de begynder at komme frem, for at de ikke bliver slået ned. Kan du færdiggøre sætningen? Stengårdsvej er for mig. Можеш ли ти завршити реченцу? За мене є Стингорсвай. Лепо місто, лепо, квартир, лепо, да. Могу бако да кажу. Ja sam na, ja se osjećam u Stingvas isto kao da sam kod kuće. I ovo mi je druga kuća, ovo nekako nastavak moje. Okay. Hun føler sig på Stingorsvaj, som om det er hendes andet hjem. Gdje god dok ne sve idemo s tega stvari. Gdje god sve doje druge nastavak od Kvalgurna. Lige med hvor hun tager hen, så er det ligesom om Stengårdsvej er et sted, man vender tilbage. Okay. Ja. Yeah.